Hej og velkommen til den 5. video på min kanal her. Jeg har en ven på besøg, og han hedder Mumin. Og han havde et ønske om, at han gerne ville være med på min video, og det gav jeg ham så lov til. Challengen i dag handler om, at vi skal spise chili. Hvis jeg vinder, så skal jeg give Mumin den hårdeste flad, jeg kan. Og hvis han vinder, så giver han mig den hårdeste. Og det vil sige, hvis det er for stærkt, og han siger, jeg kan ikke mere, så er det mig, der skal give ham en flad. Og så sådan omvendt. Lad os begynde. Mumin, du starter. De små. Ja. Du skal spise det hele. Ja. Det hele. Der er stadig noget med. Har du tykket det? Ja. Godt. Er det stærkt? Ja. Shit. Ja, kom. For det er stærkt. Bare sig til, hvis du ikke kan mere. Det må jeg gerne. Nej. Jeg tager den her. Det må man gerne. Det er stærkt det der. Hvorfor er det stærkt? Hvad skal jeg? Kom. Jeg tager den. Jeg var så meget i. Jeg har ikke spyt. Du har spyt. Første gang. Spiser du det der? Så jeg spiser ikke. Fuck. Jo. Nej. Nej, giv mig lige en chance, Mumin. Nej. Giv mig lige en chance. Okay. Du får en chance. Okay, tak. Okay. Jeg kan ikke på kilometer. Smagen er ved at gå over. Hvor mange har du spist? Jeg har spist 2. Giv mig bare. Nej. Okay.
Og kan du mere? Ja. Jeg ved ikke, hvad jeg skal tage. Nej. Men skal jeg starte med den her? Nej. Okay. Hvad fanden er det? What the fuck? Er det? Du åbner, så er det. Er det? Han er nede i halsen med det. Ikke. Bare smut ud. Smut ud. Hvad fuck er det her? Kan du ikke mere? Du skal tage en tur. Du skal Den her! Det er din tur! Nej. Jo. Okay, jeg kan ikke mere. Mummen, du vandt. Okay. Du må give mig en flad. Kom. Giv mig en flad. Giv mig en Hvad flad. spiste an? Nej. Jo. Nej. Det skal være spist det der. Nej. Kun 3. Nej, du skal give mig en flad. Jeg vil hellere have en flad. Lad være. Husk at smide like, smide et comment og abonner, hvis I vil. Det er fint nok, hvis I ikke gør. Ses. Ses.